let me tell you about. Hej. Vi sidder og venter på en af vores gode venner, som hedder Victor. Fordi vi vil være sammen med ham. Det er 2010 GNR 2. Ja. Det har jeg set. Måske har jeg set hans kanal. Han laver nogle rigtig fine videoer. Ja, det er. Vi sidder bare og venter her på handelsskolen. På en sten. Og et skilt. Og det hygger vi så meget. Han kommer om cirka 20 minutter. Vi kommer nok til at lave nogle flere videoer. Vi gemmer os for Victor den her gang. Han kommer lige om lidt. Nu er der gået kvarter. Nu kommer han om lidt. Han kommer lige om lidt. Vi vil gemme om på den her. Han ikke se os. Jeg ved ikke, vi kommer. Så... Som du kan se der, så lå Simon og sov. Vi er lige flyttet et andet sted fra op ad vejen. Han kommer lige lidt, så jeg føler mig helt som en freeze police. Jeg har lige set ham. Kom, lad os.